Ja, som det kan ses, så blev projekt frisk olie i forgaflerne udvidet lidt til blandt andet også at komme til at indeholde nye kronrørslejer. Det er noget af et puslespil, men det giver da god øvelse. Og kronrørslejerne, de indre lejeskåle, dem fik jeg jo så banket ud med et hjemmelavet stykke værktøj, tør man sige, fordi det ser jo så nemt ud når man kigger på YouTube og når man kigger i diverse bøger. Men det er ikke bare at tage en dorn, for den kan jo ikke få fat nogen steder, så jeg fandt jo et lille stykke værktøj her. Og det består af en god, solid et stykke vandrør. Og det der så var det gode ved det var, at det var hamret fladt i forvejen. Og så for ikke at ridse for meget ned, så kom jeg lige lidt malertape om. Og den der fine grad der, den kunne så meget snilt lige få fat i kanten, så jeg kunne banke lejerne ud. Det var dejligt.